først og fremmest tak, fordi du har lyst til at være med. Det, tror jeg giver stor værdi for Ja, dem, der lytter med. Øhm, I har jo truffet sådan en forholdsvis kontroversiel beslutning hos Lemvig-Müller ja, om at ja. fjerne alle ansøgninger fra jeres rekrutteringsproces. Og, det er jo noget af det, vi skal tale om i dag. Mhm. Og dels, selvfølgelig hvorfor, I har valgt at gøre det, også hvad I har mødt af udfordringer, men specielt også, hvad har det haft af gevinst. Ja, Men inden vi når så langt, så kunne det jo være fedt, hvis du bare lige introducerede dig selv og prøve ja, at snakke lidt ind, hvad laver du egentlig hos Lemvig-Müller? hvad jeg egentlig laver. Jamen altså, jeg sidder jo som talent attraction partner ved Lemvig Yes. Müller, og hvis der er, jeg er ikke sikker på, at så mange ved, hvem Lemvig Müller måske er. Trods at vi faktisk er på top 100 over danske største virksomheder målt på omsætning, så er der faktisk Yes. stadigvæk mange, der ikke ved, hvem vi er, men vi er Danmarks største stål- og grossist Mhm. virksomhed. Ja. Og her sidder jeg med sådan hele den første del af medarbejdernes rejse. Alt fra sådan branding, Ja. så inden folk de ved, de skal ind til os, og så hele rekrutteringsdelen, og så onboarding, preboarding, og så Ja. lidt exit, kan man sige. Så sådan den første del og den aller sidste del af medarbejdernes rejse ind hos os. Yes. Og der sidder jeg alt fra selvfølgelig deltager i rekrutteringer, men sidder også Mhm. og udvikler og sørger for, at vi hele tiden er med på de Ja. trends, der nu kommer. Yes. Og hvis vi nu kigger på rekrutteringsdelen og Mhm. Lemvig-Müller som virksomhed, Ja, nu sagde du, det var forholdsvis ukendt, og noget af det er jo, det er jo en del af byggebranchen. Altså, I er jo leverandører til byggebranchen blandt andet. yes. Ja. Og noget af det, jeg har jo rekrutteret en del i byggebranchen også, og jeg kan Mhm. i hvert fald skrive under på, at noget af det, der kendetegner byggebranchen, er, at den har sådan en forholdsvis konservativ tilgang til Ja, ledelse, kultur, rekruttering osv. ja. Hvordan ser det ud hos jer? Det har været det samme, man kan sige. Louise og jeg, min kollega, min pendant i Jylland, Yes. vi startede jeg startede her for godt 1,5 år siden, og Louise for 2 år siden. Og før det kørte de meget eksterne bureauer Ja. til de lidt tungere profiler. Og Yes. derudover så havde de ligesom prøvet at finde ud af, hvordan kan vi gøre det her rekruttering bedst muligt, og ikke rigtig 100% sådan lykkes med den gode løsning. Mm. Så noget af det, vi jo kiggede ind i først, det var jo måden, vi gjorde det på, og der tror jeg, vi var meget traditionelle, som du siger. Tryk her og send din Mm. ansøgning og dit CV, og så hører du fra os på et eller andet tidspunkt, og så bliver man taget igennem den helt klassiske proces. Ja. Og der kunne vi bare se, at vi døde med ikke at få nok kandidater ind, for eksempel. Ja. Så noget af det første, Louise og jeg gjorde, var jo også at sige, okay, men vi må selv på den her rejse. Mm. Lad os prøve at sætte os i kandidaternes sko og sige, men hvor nemt er det at søge Yes. hos Lemvig Müller? Og der fandt vi bare ud af, at der var bare de profiler, vi søgte, synes måske ikke, det var den nemmeste proces. Nej. Så hvordan kan vi gøre det nemmere, og dermed få flere kandidater? Ja. Og så når man også har en organisation som vores, hvor vi har en anciennitet på 11,5 år, det gør også, at man enormt hurtigt bliver biased, fordi Ja. man kender organisationen så godt, man ved, hvad det er, vi har brug for. Så hvordan kan vi ligesom gå ind og sørge for at fjerne nogle af de her bias, Ja. der vil være? Ja. Og, Så det og var så det første, vi gik i gang med, kan man sige. ja, okay. Ja. Hvilket jo også giver mening at starte der. Du sagde det her med, at der var nogle ting, der gjorde det svært Ja. for kandidaterne at søge. Hvad kunne du komme med nogle eksempler på det? Jamen altså, vi har jo rigtig mange tekniske Mhm. kollegaer inde hos os. Vi har rigtig højt specialiserede kollegaer. Og hvis du sidder i et job, Mm. og der ikke er, og der er rift om dig, forstår Ja. mig ret. Yes. Der er ikke særlig mange af de her, der går ledige. Nej. Så så skal du virkelig være utilfreds Ja. med din nuværende stilling, hvis du ikke skal svare på de indmails, du får ind på LinkedIn, Ja. men aktivt skal sidde og skrive, opdatere dit CV, og dermed også skrive en ansøgning, så det er virkelig et jobopslag, der virkelig skal tiltale dig. Ja. Og Enig. man kan så sige, at hvis man er højt specialiseret IT konsulent, så er Mm. det måske ikke Lemvig Müller, man vil vælge og Mm. tænke, wow, hvor spændende, fordi man Mm. måske ikke kender os. Ja.
Så det var nogle af de udfordringer, vi fandt. Hvis vi skal have nogle af de her profiler, så skal vi gøre det nemt for dem. Ja. Så igen, når vi kigger ind i, hvad det er for nogle profiler, vi leder efter, så er det altså ikke dem, der er altid de mest skrivelystne Nej. profiler. Ja. Og dermed også kan man sige, at det er også vores erfaring kunne også se, at folk har simpelthen svært ved at sælge sig selv i de her ansøgninger. Så folk blev faktisk valgt fra, på grund af, at de ikke var gode til at sælge dem selv. Selv sælgere var ikke særlig gode til at sælge dem selv. Og det kender jeg jo for mig selv. Jeg tror, da jeg engang skulle lave mit CV, var der også mange, der sagde, det må være så nemt for dig at skrive dit CV. Du lever af at læse CV'er. Nej, tro mig, jeg er faktisk ekstremt dårlig til at lave mit eget CV. Okay. Andre, men at lave mit eget, det synes jeg er virkelig svært. Så denne her med at skulle sælge sig selv, vi kan også sælge andre, men vi kan ikke sælge os selv. Man kender det også fra marketingsbureauer. De har ofte virkelig godt styr på andres marketing, men ofte så hælder det faktisk på deres egen, fordi fokuset ligger et andet sted. Ja. Så hele den der med, at folk skal ud og sælge sig selv ved den her motiverede ansøgning, gjorde faktisk, at de blev valgt fra i processen. Ja. Så det gør det jo bare igen svært for ansøgningerne, eller for kandidaterne at komme ind til os, ikke? Ja. Fordi at hvor er det, de blev valgt fra henne? Igen med bias også, så de rekrutterende ledere kunne også være bias der allerede, ikke? Ja. Så vi lavede faktisk et lille pilotprojekt også, hvor vi valgte at sige, okay, jamen nogle af de kandidater, der har skrevet ansøgninger, der er blevet valgt fra, skal vi prøve at give dem et kald, og høre om deres kompetencer egentlig. Ja. Og der oplevede vi faktisk, at nogen kom så langt, at de blev ansat, men deres ansøgning var ikke særlig god. Nej. Fordi de ikke var gode nok til at sælge dem selv. Så hvordan kan vi sørge for, at de ikke ender med, at vi ikke ender med, at dem, der rent faktisk tager skridtet og laver ansøgningen, hvordan sørger vi for, at vi ikke får vælget de gode kandidater fra der også? Ja. Og så var der selvfølgelig også en stor tendens, vi så med, at folk simpelthen ikke læste ansøgningerne. Ja. Ja. Altså var det noget, I kunne se hos... Det var sådan... Var det noget, I direkte kunne se hos jer, eller hos jer selv, eller var det sådan en markedstrend, I kiggede på, eller hvordan? Det er både en markedstrend, men vi kunne simpelthen også se det i nogle af dem, vi snakkede med. Og det synes jeg har set i mere eller mindre alle de virksomheder, jeg har været i, hvor jeg så udfordrer dem på, er du sikker på? De skriver jo i deres ansøgning, det. Nå, det har jeg ikke læst. Nej, okay. Så vi lige tilbage til igen det der med at skulle sælge sig selv, og igen, hvis man skal lægge al sin tid på to ting, så i stedet for at fokusere på den ene ting, så bliver det måske halvt. Ja, det giver mening. Og det er bare ekstremt vigtigt for os, at vi skal ikke bruge tiden på at bede kandidaterne om at sidde og skrive ansøgninger, hvis vi ikke læser dem. Nej. Det er en respekt-ting. Jeg kommer jo i hvert fald helt til over det, hvis jeg hører, at kandidaten har siddet brugt tid på ting, vi overhovedet ikke giver os tid til at læse. Ja. Og så igen skal vi heller ikke sidde og bruge mere tid end højst nødvendigt. Så det er igen den her med, hvordan har vi en respekt for hinandens tid. Ja. Jeg synes også, jeg så en undersøgelse for nogle år tilbage, som var, hvor man så på, hvor lang tid brugte sådan en hiring manager. Det er selvfølgelig en amerikansk undersøgelse, det er klart. Men hvor lang tid brugte en hiring manager på at læse en ansøgning igennem? Og i den undersøgelse har man fundet ud af, at det gennemsnit var 8 sekunder. Og det er altså ikke lang tid til at vurdere et helt menneske, ikke? Og specielt noget, som de måske har brugt flere timer på at udarbejde og skrive og snakke med deres netværk om og fået været usikre på og så videre, ikke? Ja. Og så kan man sige, den nyeste trend er jo, at over 50% af ansøgninger bliver skrevet af ChatGPT. Ja. Og hvad siger det? Ja. Men det er jo et eller andet sted en robot, der sælger dig. Jeg siger ikke, at jeg synes, at ChatGPT er et fantastisk redskab, hvis man bruger det rigtigt. Men igen, i en ansætningsproces, hvad er det så, så vil vi faktisk hellere snakke med personen, frem for at læse en tekst, en robot har skrevet om personen. Ja. Så med de nyeste trends, der er inde og så videre, så tænker vi i hvert fald, at vi er nødt til at støve den traditionelle rekrutteringsproces lidt af. Ja, og det er jo et endelig gammelt knep, vi har med at gøre, at skrive en ansøgning. Altså, hvorfor tror du, at den bliver ved med at leve, hvis der er så mange
udfordringer, altså både i forhold til bias og det her med, at folk ikke alle er så dygtige til at sælge sig selv, og ikke er så dygtige til at skrive. Altså, hvorfor tror du, den bliver ved med at leve? Altså, det er jo en kulturting. Mm. Det er jo noget, vi mærker meget tydeligt herinde. Vi får Ja. jo tit at vide af lederne, jamen, hvordan kan vi så se deres motivation for jobbet, hvis vi ikke får en motiveret ansøgning? Mm. Hvor jeg er udfordret på at sige, jamen, vi kan da se motivation så mange andre steder. Ja. Og jeg vil ønske, at kandidater også så det den vej, fordi at nu et helt konkret eksempel, vi har lige haft en stilling over, hvor vi har fået over 100 ansøgere, og jeg kan fortælle, at der er ikke en eneste, der har ringet til os på det, ud af de 100. Nej. Så bare der vil man kunne gøre en stor forskel ved at vise sin motivation. Så igen, opfordre kandidaterne til at vise dem, altså det kan du gøre allerede i jobopslaget. Spørg dem ind til, eller bed dem om at vise deres motivation på andre måder. Igen kan man også vise rigtig meget motivation, bare i ens CV. Ja, og jeg tror også, du har en vigtig... Ja, nemlig. Altså, jeg tror også, du har en vigtig pointe i forhold til det med at skrive i jobannoncen, hvad det er, du forventer. Altså, fordi de fleste jobannoncer står jo send en motiveret ansøgning til sidst. Hvad er egentlig en motiveret ansøgning? Hvad er det, vi egentlig gerne vil høre? Og bare det i sig selv kan jo skabe en masse usikkerhed og utryghed omkring, hvad skal jeg egentlig komme ind på? Og det er jo der, hvor der er mange, der begynder, og det har vi også gjort i nogle processer, valgt simpelthen at sige, okay, men det er faktisk ikke en ansøgning, vi beder om, men vi beder måske om en lille case, og det er jo ikke en case, folk skal bruge flere timer på, men måske konkrete spørgsmål, hvad er det igen, vi gerne vil vide fra kandidaten, hvor vi skal kunne vælge dem. Hvordan vil de gribe en opgave an? Altså, hvordan er deres tankegange? Jeg havde også en kandidat, der skrev til mig, hun søgte ikke job hos os, fordi vi havde desværre ikke lige noget i vores grafiske afdeling, men hun var lidt i tvivl omkring, hvordan hun skulle lave sit CV og sin ansøgning, fordi at hun blev bedt om, hun ville egentlig gerne ind i en grafisk afdeling, men hun fik at vide, at jobcenteret, det skulle være sort-hvidt og i bullet points. Og der synes jeg jo ikke rigtigt, hun viste hendes evner, og jeg sagde, det er du slet ikke. Du skal jo vise, hvad du kan. Så igen den der med, bed kandidaten om det, du ønsker fra den. Fordi målet er ikke at få mange ansøgninger. Nej. Målet er at få de rigtige ansøgninger. Yes. Ja. Så kig ind i et jobopslag allerede, og kig ind i, jamen, hvordan er det, vi kan bede ansøgeren om at vise sin motivation, frem for at forvente, at kandidaterne kan læse vores tanker. Ligesom vi ikke kan læse vores medarbejderes tanker, så kan de heller ikke læse vores, desværre. Ja. Well said. Det er enig. Fuldstændig. Så I har fjernet ansøgning helt fra rekrutteringsprocessen. Og som jeg forstår det, så beder I om, at man kan vælge at skrive en lille tekst i CV'et, som sådan en motivation for, hvorfor man søger jobbet og så videre. Hvad har du oplevet har været udfordrende ved at lave det her? Altså, I gjorde det som pilotprojekt, og så forestiller mig, blev det så et clean cut derfra, eller blev det introduceret til organisationen, eller hvordan tog I den videre? Vi sørgede for at starte med at få topledelsen med på ideen. Hvis de er med, så kan det nemmere få plads ud i organisationen. Så vores chef, Mads, som er vores HR-direktør, han startede ligesom med at være med på ideen. Og være fortaler for det. Og det hjalp helt sikkert som en start. Derefter så mødte vi jo selvfølgelig nogle udfordringer, som vi jo også har i dag, med nogle systemer, der ikke altid kan følge med. Så vi oplever så sent som for et par uger siden, at der var en, der skrev, jeg kan ikke sende min ansøgning, eller jeg kan ikke sende min CV, uden at jeg skal have en ansøgning. Okay, fordi det system, vi bruger, der skal vi faktisk ind og bede dem om at fjerne ansøgningsknappen hver eneste gang. Ja. Og nogle gange, så misser den jo. Ja. Vi er alle mennesker. Og det er jo, så den udfordring har vi stadigvæk med, at der er nogle systemer, der skal kunne følge med de nyeste trends. Yes. Og det tager tid, desværre. Det kan vi jo se generelt igen med der er nogle systemer, der allerede har fået ind, at man kan skrive en lille tekst i stedet for. Video er også meget inde. Sende en video i stedet for at skrive en motiveret ansøgning. Men det kræver, at systemerne er med i en. Ja. Så det var helt sikkert en af de store udfordringer, vi oplevede. Ja. Og så var det jo selvfølgelig
de kære ledere, som Og var hvad sagde enormt, de? de var enormt bekymrede jo. Okay. Igen, hvordan kan vi så se deres motivation? Al forandring er svært i starten. Det, der jo så har været fedt, det er jo, når Louise og jeg er kommet med vores storytelling og vores salgspunkter på, hvorfor vi ikke skal have ansøgninger ind, og fået dem overtalt til, at vi prøver det af. Vi kan altid tilføje det, hvis det skulle være. Men vi har altså ikke tilføjet det endnu. Forstår mig ret i, at vi har fået lov til at prøve det af. Ja. Og så at se dem i dag være fortaler for det, fordi de kan jo godt se, at vi får flere kvalificerede ansøgninger, og det har faktisk også åbnet deres mindset op. De er lige pludselig blevet nysgerrige, frem for bare at læse, hvad der står. Ja. Så det er mere sådan en nysgerrighed, vi har fået åbnet og sagt, de skriver det her, men jeg kunne godt tænke mig at høre noget om det her. Godt, så har vi allerede åbnet meget mere op. Ja. Ja. Og der lige pludselig bliver set muligheder frem for begrænsninger. Ja. Ja. Så hele den der rejse har været sindssygt spændende at være med på med lederne. Men vi møder stadigvæk ledere i dag, når vi starter rekrutteringer ud, som gerne vil have ansøgninger ind. Så det er igen... Hvad gør I så for at takle den? Altså sådan helt konkret? Altså... jeg tror, der er mange, der kunne stå med den udfordring, nemlig. Ja, og helt sikkert, det er, jeg vil sige, en ting, der gør det til med sig, det er at have din storytelling klar. Ja. Yes. Den skal simpelthen, du skal ikke virke bekymret for, om det er det rigtige eller ej. Det skal bare være, det her, det skal vi prøve af. Yes. Og så plejer jeg meget at sige sådan, vi kan jo se, og undersøgelser siger, det er jo ikke kun inden ved os, det er sådan generelt, at undersøgelser viser jo, at man får flere ansøgere, og man får et mere diverst felt. Ja. Og hvis man så vender den rundt og siger, okay, jamen, ønsker du ikke flere ansøgere? Jo, det gør de. Okay, godt. Så har jeg allerede, så har du allerede talt for min idé. Yes. Og du ønsker ikke et divers felt? Jo, det gør jeg. Godt. Så er du også over på mit hold. Så mere den der, du får at vende den rundt og sige, men der er de her goder ved det. Vil du ikke have det med? Ja, det vil jeg gerne. Okay, men så kræver det, at vi tager det skridt. Ja. Og så igen eventuelt have en god case med sig. Ja. Jamen, vi har prøvet det her af på denne her. Det fungerede super godt. Skal vi ikke også prøve det af hos dig? Ja. Og så igen fortælle dem, hvordan kandidatmarkedet er, fordi mange af vores, dem vi rekrutterer med, de har ikke rekrutteret måske i 5, 6, 10 år, nogle af dem. Ja. Og kandidatmarkedet er anderledes i dag. Ja, det er det bare. Ja. Så den der med at have de storytelling klar, og ligesom være klar med en case, som kan vise dem, og så huske dem på. Det er jo ikke, jeg tror, at de fleste af os kan da godt trykke ansøgningen på, hvis det er det. Ja. Og som jeg også plejer at sige til dem, at lad os nu sige, at ansøgningen, at der er en kandidat, der meget gerne vil have en ansøgning med, så har vi jo, at man kan uploade dokumenter. Ja. Så det kan jo være, at der kommer ind i der er ikke særlig mange, der læser dem. Nej. Det er så ærligt at sige. Nej. Ja, det er vildt interessant. Og vildt spændende. Jeg synes virkelig, jeg synes det er fedt at opleve, at det ikke bare er undersøgelser, der viser den her udfordring med ansøgning, men at I også har bevist, at det giver flere kvalificerede ansøgere. Der er nogle flere relevante kandidater, der søger jobbet. Fordi jeg tror, hvis man spørger ud og bad folk sige, hvis de med et knips med fingrene kunne fjerne en eller anden form for rekrutteringsudfordring i dag, så tror jeg langt de fleste vil sige, vi vil gerne fjerne mængden af urelevante ansøgere. Så jeg synes virkelig, det er interessant, at I lykkes med det. Altså et er jo lederne og så videre, men som jo er skolet på en eller anden måde, man har et eller andet fast mindset om, at når man rekrutterer, så er det jo et CV og en ansøgning. Sådan er det jo. Men hvad med ansøgerne selv? Jamen altså, vi får super god feedback på det. Okay. Det mange siger, det er det her med, at det er nemt. Ja. Vi har jo simpelthen kandidater, der er kommet hele vejen gennem processen og sagt, vi havde faktisk ikke regnet med, at jeg skulle have et job, men jeg kom jo til at klikke. Og 3 klik efter, så havde jeg lavet en ansøgning. Okay, og så, det er stærkt. Så ruller møllen jo, og så er de lige pludselig jo, forstår mig ret, fanget, og så lige pludselig så skal de høre mere, og så synes de jo, det er spændende, og så står de lige pludselig med en kontrakt. Ja. Og det er jo et eller andet sted, det vi jo et eller andet sted ønsker, det er, at det skal være så nemt. Det skal være sådan, at man falder over noget, der er spændende.
og man lige pludselig også nogle gange bliver taget ud af hamsterhjulet, og siger, jamen, skal jeg prøve noget nyt? Er jeg ved at være klar til, trænger jeg til nogle nye udfordringer osv.? Ja. Så har vi selvfølgelig også nogle kandidater, der er enormt bekymrede. Vi har mange nyansatte, der er bekymrede for, hvordan skal jeg så ikke... jeg skal jo fortælle, hvordan jeg har tænkt mig at komme ind og klare den her opgave, sådan så at jeg bliver valgt til frem for dem med en lang baggrund. Og det samme med folk, der gerne vil lave brancheskift. Men vi oplever altså bare, at det ikke er ikke på den motiverede ansøgning, I alligevel kommer til eller fra. Vi har lige ansat en, der har lavet totalt brancheskift, og det var altså ud fra et stort kandidatfelt, og han havde ingen erfaring med det egentlig. Men på den måde, han greb det an med at igen tage telefonen og allerede gør lederen nysgerrig der på, hvordan han vil gribe det an anderledes. Der har han jo både sparet sig selv tid med at sidde og skrive en ansøgning, og lederen vækkede lederens interesse. Så der er mange andre måder, man kan gøre det på, og jeg tror ikke, det er i ansøgningen. Det ville ikke være det, der var til eller fra. Nej. Så der er andre måder, man kan gøre det på, og igen, så kommer det også an på den enkelte stilling. Fordi at hvis man søger en tung profil, der har mange års erfaring, så hjælper det jo ikke at en ansøgning, selvom man skriver, at man vil have en rigtig tilgang til det, og man tænker, at det er rigtigt, men det kan være, at der er noget viden, man er nødt til at have, og noget erfaring, man er nødt til at have for at løfte opgaven. Så jeg synes ikke, de skal være så bekymrede for, om... så synes jeg mere, at de skal tænke over, hvordan kan vi ellers? Og så igen skal virksomhederne tænke mere over omkring, jamen, hvordan kan vi tilgå de nye, nyuddannede, de nye kompetencer, der er kommet ud på markedet. Hvordan kan vi tilgå dem? Fordi det er en helt anden problemstilling. Ja. Det tænker du har... det tænker jeg virkelig, du har ret i. Der er virkelig noget tilpasning, der skal gøres. Og den der tilpasning, som tidligere man gjorde med årsmellemrum, den skal du gøre nærmest årligt eller halvårligt. Altså prøve at finde ud af, hvordan fungerer kandidatmarkedet, hvilke nye dynamikker er opstået, hvad er det for nogle mennesker, der ruller ind over nu. Fuldstændig. Og det tror jeg er et af mine bedste råd, det er sådan hele tiden. Det er jo det, vi også hele tiden, Louise og jeg, konstant gør, det er at tage på den her rejse selv. Klikke os igennem. Er vi verdensmestre i det? Nej, vi er ikke verdensmestre i det. Har vi masser af udviklingsmuligheder? Ja, det har vi. Helt sikkert. Men det er jo fordi, at det går så stærkt lige pt. Med at finde ud af, hvordan kan vi gøre det her bedre. At fjerne ansøgningen er bare enormt let trin. Det er bare, forstå mig ret, at prøve at køre med det. Og så må man jo også finde ud af, om det fungerer for en eller ej. Der er nogle organisationer, der helt sikkert, hvor de vil sætte mere pris på det. Og det skal de jo køre med. Men det fungerer rigtig godt for os, at sætte det fra. Ja, og det er jo heldigvis, så lever vi jo fuldstændig frit land på den måde. Man må gøre, hvad man vil. Og det er jo op til en selv som virksomhed. Hvad gør man eller ikke? Det er jo ikke mejslet i sten eller sort-hvidt. Men der er jo bare rigtig mange rigtig fine argumenter her for, og også nogle tydelige resultater, som gør, at det måske er en rigtig, rigtig god idé. Og man kan også sige, noget af kernen i, altså hvis man kigger på adfærdsdesign, det er jo også, hvis du vil ændre en adfærd, så fjern eller indsæt friktion. Og I fjerner jo noget friktion i processen her, som bare gør, at nogle af de måske dygtige kandidater, som ikke gider at bruge evigheder på at skrive en ansøgning, fordi de reelt set sidder i et godt job, jamen de søger alligevel. Det synes jeg eddermame er et stærkt argument. Det er i hvert fald, når vi er i et kandidatmarked, som det er, så er vi virkelig nødt til at se, hvordan rammer vi dem, der sidder i hamsterhjulet. Dem, der sidder og ikke er på udkig. Hvordan rammer vi dem, uden at skulle sidde og skulle prikke på dem til dem inde på LinkedIn. Det gør vi jo så også, men det igen, det er jo en anden problematik. Det er det. Super fedt. Du har jo lovet, eller jeg har efterspurgt, om du kunne komme med sådan 3 gode, konkrete råd til andre virksomheder, der måske står over for at gøre det samme. Og vi har garanteret været lidt inde omkring det, men kunne du ikke prøve sådan lige at slå hegnspæle rundt om de 3 ting?
Jo, jeg tror, den allerførste, det er igen, tage på kunderejse, eller på, man skal faktisk se, det er i hvert fald det, jeg har valgt at gøre, at se kandidatrejsen som en kunderejse, Yes. og tage selv på den. Ja. Finde ud af, hvor er det nemt, hvor er det fiktionen, som du selv siger, hvor er det den opstår. Hvor er det, at er der for mange trin? Jo, for hver trin, der er, jo sværere, jo flere kandidater mister du. Ja. Så tag på kandidatrejsen selv og se, hvordan den opleves. Ja. Og så er det jo helt sikkert at få topledelsen med på det. Så har du det væsentligt nemmere, når du har deres go på det. Ja. Og så den her med at have storytelling klar. Det er i hvert fald noget af det, der redder mig rigtig tæt, når jeg står over for lederne, der synes, det er grænseoverskridende at skulle prøve det her og gøre det lidt anderledes, end de kender. Så hele det her med at have en god case. De kender ofte de kandidater, de gerne vil få ind. Snak med dem omkring, hvor mange af dem går ledige. Der er ikke rigtig nogen af dem, der går ledige. Okay, men hvad tror du, der skal til for, at hvor meget tid tror du, de har i deres hverdag? Ikke særlig meget godt, men så kan du godt ligesom få dem hen på din agenda på den måde. Yes. Så igen, nudging. Sørg for at have din storytelling klar. Ja. Forvent, der kommer indvendinger. Forvent, at de kommer. Yes, og det gør de. Ja, bered dig på dem. Okay. Det gode er, at du ofte kun skal fortælle den enkelte leder det en enkelt gang. Så kommer det lidt af sig selv derefter. Fedt. Ja. Og så tror jeg, at det sidste, det er egentlig også bare vil være, at prøve det af. Ja. Ja. Se, hvad der sker. Præcis. Hvad er det værste, der kan ske, det er, at I går tilbage til at bede om ansøgninger igen. Ja. Men hvad er der at tage? Ja. Altså, så det prøv det af. Det er en vild god pointe. Og jeg synes, den der model, der I har lavet med pilotprojektet, hvor man simpelthen prøver det af, får nogle data på det, får syn for sagen, så har du også nogle virkelig kernesunde argumenter, du kan bruge ud mod resten af organisationen. Og jeg tror, der sidder en del mennesker derude, som sidder i din position med en topledelse, som måske vil en ting, og så kommer man ind som sådan med måske lidt mere progressivt syn på tingene, og vil gerne flytte nogle ting, men oplever stor modstand. Ja. Så jeg tror, at det her med, som du siger, få topledelsen med, få nogle solide argumenter på plads for, hvad er det for nogle benefits, vi får ud af det her, er afgørende. Og så hele tiden den der igen med, altså ønsker vi ikke mere diversitet, ønsker vi ikke flere ansøgere, okay. Hvem kan sige nej til det? Hvem kan sige nej til det, ikke? Okay, så står de lige pludselig og har svært ved at ikke at prøve det af i hvert fald. Og så igen, så må jeg jo se, om det virker. Det virker for jer. Men altså, vi har sindssygt god erfaring med det. Hvad vi kan se, vi er jo slet ikke de eneste, der har valgt det fra. Nej. Og vi kan bare se, at tendensen, den er virkelig voksende. Vi kan se, at der er rigtig mange organisationer nu, der begynder at gå med på det. Og jeg synes kun, det er fedt, fordi så sørger vi også for, at kandidaterne har mere overskud til at lave kvalificerede CV'er. At igen bruge deres tid rigtigt. Fedt. Ja. Super. Tusind tak. Det var ordene for nu. Jeg synes, det var vildt gode råd, og jeg synes virkelig, det er en god case, det her.